Kan du sige hej? Hvorfor fuck kan du ikke sige hej? Hvad er der galt med dig? Hej. Det er ikke noget. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag er vi trukket udenfor, ude i det kolde vejr, så jeg må gå i tøjet. Vi skal lave nogle fede ting. Det man gør, det er, at man tager en flaske, helst en stor flaske, og så tager du det her, tager man det her bånd her og river af. Så lægger man båndet et sted. Så tager man sådan en, så tager man en hobbykniv og skubber ud. Så burde den til cirka sådan her ud. Og så gør du det, at der hvor den her etiket her har været, som er cirka her omkring, der laver du altså et hul i den her flaske her. Så det gør vi egentlig bare her. Sådan. Så nu er der faktisk et meget usynligt hul her i flasken. Og så kan du egentlig putte ting ind i flasken. Og så vil folk tænke, hvordan fuck fik han den derind? Fordi at du sætter den her på uden for. Ja, du væser det meget. Jeg tror, jeg må putte det ned i lommen eller et eller andet. Jeg tror også lige, at jeg tager nogle vand på. Der var nogen, der skreg. Men nej, jeg skal fandme også pisse. Nå. Nu kan det vel fortsætte. Så for at demonstrere, at det her det virker, så tager jeg egentlig bare kameraet eller telefonen og lægger ind i den her. Altså, ja. Så. Nu ligger telefonen inde i flasken. Der er lidt vand også inde i flasken. Det var måske ikke så godt, men fuck det. Jeg må bare få en ny telefon. Den går død, den her, eller der sker et eller andet. Men det kan være det, at vi tager det her papir her, som vi egentlig har sparet. Og lægger rundt om det her hul her, hvor den var før. Jeg lige sørge for at lægge den rigtige vej. Så har vi igen det smukke kamera, og nu skal vi altså videre til den næste ting, som vi skal lave. Så ja, lad os komme i gang. Så den næste ting, vi skal lave, det er også med en flaske, og den laves med lidt ild. Så vi har flasken her, og så skal jeg også lige bruge hobbykniven. Her har vi den jo. Og så skærer vi rundt omkring her plastikflasken. Bum bum. Ja. Hvorfor sparer jeg egentlig den her? Jeg skal ikke engang bruge den. Ikke med den. Nå. Så tager vi det. Oh shit. Den her skal jeg bruge. Så tager vi lidt af det her. Og folder det ud. Shit. Og så klipper man egentlig bare lidt af den af. Se. Så vi har sådan et stykke plastikfolie her. Og det man så gør, det er, at man sætter den så simpelthen bare fra bunden af den her. Sådan her. Sådan. Så nu sidder det her plastik ved bunden.
jeg skal lige vise jer noget fucking sejt. Jeg ved ikke, om man kan se det, men vandet, der var derinde før, det er frosset til is nu. Det er fucking sygt. Ja. Nå, der var lige en hund. Jeg var bare... Hvad laver du? Kom ned med dig, du skal ikke. Ej, hvor du står fandme foran kamera. Vil du sige hej? Det kan du igen, ikke? Det er trist, du ikke kan sige hej. Nå. Nu synes jeg altså bare, at vi skal fortsætte med videoen. Så... nu har vi sat noget folie på her. Bum. Og nu tror jeg faktisk, at jeg bliver nødt til at tage mine handsker af, fordi at vi skal lege med ild. Og så skal man altså kunne få det til at fungere med fingrene. Og skru låget af her. Bum. Og så tager vi en tændstik. Jeg tror lige, jeg ved ikke, om man kan proppe den ned under. Nej, det kan man fandme ikke. Jeg bliver sgu nødt til at gå indenfor. Satans. Smide tingene. Kan vi lige så godt gøre nu. Hvad sagde du? Jo, det man gør. Tænder en tændstik. Skal den til at fungere. Og så sætter man den herop. Så puster man den ud. Og røgen den kommer op i flasken. Og kan egentlig bare gøre med et par tændstikker. Så det gør vi. Skal have masser af rør. Ja, tak. Så nu er der lidt røg herinde. Det man skal gøre, vender den om. Og så kan man simpelthen skyde røg ud. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se det fra kameraet, men det er rimelig fucking fedt at se her i virkeligheden. Jeg prøver lige med nogle flere tændstik. Sådan. 2 tændstikker på en gang. Sådan der. Det stinker virkelig. Nå, jeg prøver. Fuck, hvor er det trist, man ikke kan se det. Men i virkeligheden kan man se, der kommer rigtig meget røg ud. Så ja, prøv det hjem. Jeg tror egentlig, det var det. Ses i næste video.